Hej, det er mig, Brian Mørk. Ja, hvem skulle det ellers være? Jeg vil faktisk bare lige minde om, at Brian Mørk Show lever af støtter inde på tier.dk. Vi kan ikke lave showet, uden at folk støtter derinde. Og det er der ikke særlig mange, der gør faktisk. Det gør det sværere og sværere for mig at lave det her show. Lige om lidt er det umuligt. Altså, det er jo selvfølgelig folk, der kan lide Brian Mørk Show, der støtter derinde. Men jeg kan også fortælle dig, hvis du ikke er klar over det, at folk, der støtter inde på tier.dk, de får ekstra afsnit, som ingen andre kommer til at høre. Så hvis du sidder derhjemme og tænker, åh, jeg kan godt have et ekstra afsnit, så skal du sgu bare støtte ind på tier.dk. Så simpelt er det, du. Kan du have det i en pose? I dag i studiet et program i sportens tegn. Det er midt under OL. Jeg er ikke selv super duper idrætsinteresseret, men det ved jeg, at der er mange lyttere, der er. Derfor er det kun passende at have et program som det her. Brian Mørk Show. Olympiske lege special. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Fidipides, eller Filippedes, eller Filippedes. Jeg ved ikke, hvad det er, så synes jeg, du skulle tage at google det. Du kunne blive klogere af det. Vi har som sædvanligt fuldstændig mageløse gæster, der har vi jo altid, der behøver jeg kan forklare over for dig. Men før vi når så langt, som at møde dem, så skal vi lige have gjort noget, vi har gjort siden tidernes morgen. Et lille bibelcitat, sådan en af vores allermest kristne og sexede lyttere. Og denne gang er det fra selveste Trine Kornum. Jeg kan ikke helt se, hvor i Bibelen her det er fra. Man skal altså lige huske at sætte kapitel og skriftsted på, når man sender et citat ind. Det er vigtigt. Men i hvert fald, til der tændtes Moses sin podcast recorder og adspurgte Gud den almægtige, om han ønskede at videregive 10 bud på prepping til folket. Amen. Ja, det er sgu rørende og både lærerigt og alt muligt. Jeg ved ikke helt, hvad det her har at gøre med noget som helst. Det har i hvert fald ikke noget at gøre med dagens emne, som er de olympiske lege. Jeg har gæster i studiet, der ved meget mere om det, end jeg gør. Fordi de, så vidt jeg har forstået, har noget at gøre med de olympiske lege. Og det er jer to. Ja. Velkommen til jer to. Skal vi gå bordet rundt, og det vil sige, at jeg starter ved dig. Ja. Der sidder derovre. Nu peger jeg på dig. Det er dig, der sidder derovre, ikke? Det er mig, der sidder herovre. Skal vi starte med at få dit navn? Jamen, jeg hedder Torsten Isaksen. Torsten Isaksen? Hmm. Torsten Isaksen eller Isaksen? Torsten Isaksen. Isaksen. Torsten Isaksen. Torsten Isaksen. Torsten I. Isaksen. Torsten I. Isaksen. Velkommen til dig, Torsten. Tusind tak. Hvad hulen har du at gøre med OL? Jeg ved det godt. Du er, du er idrætsmand, er det ikke rigtigt? Det er jeg. Ja. Topatlet, kan man næsten kalde det. Jamen, det er jeg. Jeg er Danmarks førende yatzy-spiller. Ja, og det er jo vel en af de ældre discipliner inden for OL, er det ikke det? Det er det nemlig. Ja. Den har været med siden sådan, de gamle grækere. Ikke oldgrækerne. Der var gamle grækere, der indførte den for omkring 100 år siden. Ja. Det er siden der, den har været med. Okay, hvor længe har du været med? Jamen, jeg har været med i 15 år nu. I 15 år? Og det har været Yatzy hele tiden? Yatzy, og så er jeg også vores ledende Meyer-spiller. Gud, hvor spændende. Ja. Det er jo helt to meget forskellige discipliner. Ja. Ja, eller der er terninger i begge. Ja, ja, men der er også ben i forskellige former for løb og hop, ikke? Jo. Så den måde kan man sige, det er jo forskelligt. Selvfølgelig, det er to forskellige. Vi spiller ikke Meyer og Yatzy samtidig. Det er det, ikke? Det er super forvirrende. Yatzy! Nej, det er par to. Og man skal også bruge forskellige evner og skills, kan jeg forestille mig. Skal man nemlig. Det er to helt forskellige måder at træne på. Så der er godt vel 1,5 meter til venstre for dig. Ja, hvad siger 1 meter? Jamen, du er jo heller ikke længdespringer, kan man sige. Så du skal ikke bedømme den slags i hverken Yatzy eller... Det er cirka 1 meter og 15 centimeter. Så er det lige midt imellem, ikke? Nej, ja. Det er faktisk tættere på 1 meter. Velkommen til dig, du. Ja, tak skal du have, Brian. Skal vi godt starte med at få et navn? Oui. Jeg hedder Jacques Delors. Jacques Delors. Nej, Delors. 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 Det er et lår. Men Jacques er korrekt udtalt? Jacques er korrekt udtalt. Er det okay, jeg bare kalder dig Jacques? Det synes jeg er en glimrende idé, jamen, Brian. Det vil jeg så gøre. Jamen, det er Brian. Brian. Ja, Brian, ikke? Brian. Brian. Der sagde jeg det forkert. Brian. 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 Ja, ja. Brian. Ja, det er fint. Ja. Er den, fordi det er, I har danskere, I har med udtale, det er så... Ja, anderledes end fransk, ikke? Ja, der er en lille krispighed i det, som vi har svært ved i Frankrig at få helt på plads. En krispighed, er det et fransk udtryk? Det er et gammelt fransk udtryk fra Napoleon, var den første, der sagde det, da han invaderede hele Europa. Ja.
og sagde han, det bliver en crisp inversion, ja. En inversion crisp. Ved vi, hvad det betyder den dag? Ikke? Nej, vi har ingen idé om det, men det man mener er, at Napoleon, han følte, at når hans invasionsstyrke her, de gik ind og indtog et andet land, det kunne være Preussen. Det kunne være Preussen, ikke? Det kunne være Preussen. Ikke, at de indtog Preussen på noget tidspunkt, men det kunne have været. Det kunne have været, ja. Preussen, ja. Så ville de træde på en masse træflis, fordi Preussen var dækket i træflis. Ja, det var der det i 1800-tallet var mange af de europæiske lande, protestantiske lande dækket i træflis. De var dækket af træflis, ja. På den måde så ville det... Du siger træflis? Det har jeg lært mig selv at sige, fordi at jeg er katolik. Træflis. Okay, så du er faktisk lidt imod det, kan man sige. Jeg er lidt imod det, ja. Men det er, så ville de træde på det, og det ville blive en crisp lyd, der så ville komme. Sagde Napoleon. Det var en crisp-kampagne, kan man kalde, ikke? Det var det, man kalder en crisp-kampagne. Crisp-kampagne. Ja. Crisp. Ja, tak. Men nu skal det jo... Vi har hørt om både... vi har ikke hørt så meget, faktisk. Vi har hørt om Yatzy, og vi har hørt om Meyer. Vi skal over en lidt anden boldgade med den sprogskren, du er. Ja, boldgade er måske et rigtig fint udtryk, du bruger der, Brian. Fordi at jeg er petang-spiller for på det danske landshold. Ja, ja. Jeg blev importeret som ganske lille dreng. Af det danske petankforbund. Ja. Man fandt mig nede i Frankrig. Det er samme periode, hvor Wilson Kipketer, man finder ham i Kenya. Og det må være 70'erne, 80'erne deromkring. Det er lige nøjagtigt omkring 70'erne og 80'erne. Ja. Helt pinpointet deromkring, at man finder Kipketer i Kenya til at løbe 800 meter løb. Ja. Og man finder mig i Alsace-regionen til at spille petank. Jeg har så senere også udviklet mig til en, synes jeg selv, ikke top 10 verdensspiller, men top 50 kuglestøder. Hold da kæft, så jeg stiller op både i petang og i kuglestøder. Jamen, der kan jeg så forestille mig, og jeg er jo ikke ekspert på området, men jeg kan forestille mig, at det er to meget forskellige bevægelser, man skal lave der. Den ene skal du kaste meget, meget langt med en kugle, og den anden skal du kaste, jamen, ikke lige så langt med en kugle. Det er ikke for mig. Nej. Jeg bruger samme teknik ved begge. Ja. Og det er også det, der har ført mig så langt frem i kuglestød, at jeg laver underhånds kuglestødet. Nå, ja, det gør de andre ikke. De drejer rundt og rundt, ikke? De drejer rundt og rundt, og nogle gange glemmer de at slippe kuglen. Ja. Det gør jeg aldrig. Ja, ja. Jeg står, og jeg... Det er faktisk det, du har mest fokus på, det er at slippe kuglen på det rigtige tidspunkt. Det er jeg vil sige, det er det vigtigste, ja. i kuglestød, det er at slippe kuglen. Ja. Jamen det er, og at den lander igen, selvfølgelig, ikke? Altså, hvis den ikke lander, så har du gjort det rigtig godt. Ja, ikke i petang. Men lad mig høre, hvad var det for dig som en lille knøs, der gjorde, at forbundet så den her dreng? Han kan noget med petang. Jamen, jeg... Du har været, hvor gammel har du været? Jeg har været 4 år gammel. Lille 4 år gammel, ikke? Det er, at jeg står i en... i en møntvaskeri, mm-hmm. I Alsace-området, ja. Alsace-Lorraine-området, og der er jeg i gang med at lave en kogevask for min familie. 4 år gammel? 4 år gammel har de sendt mig ned for at lave kogevasken. Ja. Og, den farligste af alle vaske? Det er den farligste vask, men samtidig en utrolig intuitionsrig vask, og derfor sætter man en 4-årig til det, ja. Fordi at jeg er ikke spoleret af, hvad kan man sige, tankemylder. Så jeg står med vaskekuglen, ja. Den der, du putter... Man havde vaskekugler dengang, ikke? Ja, du hælder Ajax ned i... Nå, den der slags, ja. Ned i vaskekuglen, og... og i det, at maskine nummer 2, som jeg lige har puttet tøjet i... Dø? Ja, og det siger jeg ikke mere. Nej, det var meget, der sagde det. For at sige, jeg kan også lidt fransk. Det var bare, du er très bien, en français. Men så putter jeg ind i maskine 2, så er maskine 2 fyldt. Med? Med et andet barns kogevask. Vi var en masse 4-5-årige nede i den møntvaskeri. Så jeg kaster... hele kogevasken over i maskine 15, ja. Og rammer præcis i. Præcis i? Præcis i. Mm-hmm. Ja, og så må jeg kaste kuglen også, og den rammer jeg også præcis. Og der heldigvis for min videre liv, så står den danske betang delegation tilfældigvis i det møntvaskeri.
fordi at de har... Det kan jo være støj, vel, tænker jeg. Ja, de har spillet på grusbaner hele. Du bliver utrolig beskidt. Af betang. Ja. Professionel betang, ja. Hvor du kaster dig ned, når du kaster kuglen, ja. Og ikke mindst grisen. Og der er lidt andet terræn, man kaster sig ned i, ikke, end det, vi ser til daglig. Det, vi ser til daglig, jamen det er, altså, nu er vi også begyndt at spille på træflis flere steder. Det er ikke så godt for dig, hva'? Det er du vel lidt imod, tænker jeg. Jeg er meget imod træflis. Det er en PTSD-oplevelse. Ja, det kan jeg forstå mig. Og det skal vi finde ud af, hvad det er, det står for. Og så er jeg jo også, mental coach for Thorsten. Isaksen. Og men det vil jeg faktisk meget gerne høre mere om, men Thorsten, hvis jeg lige må hoppe tilbage til dig. Ja. Du har været i gang med at lave... lad os fokusere mere på... Ja, hvad vil du gerne snakke om her i dag? Hvad er du bedst til? Er det mig, eller er det ja til? Jamen, først lige inden jeg går i gang, vil jeg gerne sige tak til min mental coach og sige Marseille. Selv Marseille. Marseille på Pucou. Marseille på Pucou. Ja. Nice. Ja. Jamen, min spidskompetence ligger i mig. Det er det, du er bedst til? Ja, der er jeg bedst. Jamen, må jeg så ikke lige høre her. Jeg har jo ikke rigtig fulgt med i den her idræt. Hvordan gik det? Sådan helt, har du været op og stå på en skammel? Jeg tog guld. Du er guld. Du er verdens guldpræmieminderen. Hvad hedder det? I OL. Jamen, jeg har været... Olie-guldvinder. Jeg er olympisk mester. OL-guldvinder. Ja. I Yati. Ja. Gud. Eller ikke vinder. Jeg vandt sølv, men jeg tog gulden, og så løb jeg. Nå, okay, så du er sølvvinder. Ja, jeg er sølvvinder. Og guldhugger, ikke? Og guldhugger. Ja. Men til mig gang, det må da være fuldstændig fantastisk følelse at stå der og være... Altså, den bedste af alle. Jeg ved ikke, hvor mange nationaliteter stiller op i den disciplin? Jamen, der er jo... det er jo altid en stor ære at dyrke idræt på så højt niveau. Altid. Du har gjort det før, ikke? Jeg har gjort det før. Det er min, det er min tredje OL. Mm-hmm. Jeg er stolt af at være her, og jeg har jo, det er første gang, jeg står på podiet. Og det er jo ikke på grund af mine manglende evner, det er derfor, jeg hæver min mental coach ind, Jacques. Ja. Fordi jeg har det med at lade mig rive med, simpelthen. Ja. Og du er også lidt bange for højder, ikke? Jeg er super bange for højder. Og så har han det med at løbe fra ting. Ja. Især højder, ikke? Ja, jeg løber meget for højder, og så... Så du har faktisk vundet medaljer før, men det der med at skulle op på skammen har været svært for? Ja, det er nemlig det, der har været svært. Ja. Har der været noget mentalt i, en af grundene til, at du ikke har vundet guld tidligere, det er, fordi den er for højt op, den skamme der? Jeg må ikke, jeg har fået videre min advokat, jeg ikke må udtale mig om det, men jeg er jo blevet anklaget for at simpelthen smide sejren i finalen for ikke at få guld. Det er en mærkelig form for snyd, ikke? Det var en hård arbejde. Det var ikke snyd. Det stillede jeg ikke op i år. Hans, det var ikke... Men jeg vil gerne høre mere om, hvordan du så har trænet ham. Men jeg er ikke helt færdig med... jeg er vel et hold? Du står vel ikke alene, men jeg er vel et hold af danskere, ikke? Jamen, vi er et hold. Vi er et Maja-hold. Men Jacques er kun min mentale coach. Ja. Tia er den bedste spiller, vi har. Jeg har hørt noget om, at du er også den bedst betalte danske spiller. Ja, og du har meget store sponsorer i ryggen. Meget. Og bogstaveligt talt i ryggen. Lad os lige prøve at se, hvad der står på... Hvad er det, der står her bag på din... ja, det er jo ikke engang en t-shirt, det er en form for en vams. Hvad er det, der står der? Det er en kåbe. Ja. Men der står Tuborg, Carlsberg, Royal, Albani. Ja. Alle store ølmærker vil indre. En alliance af ølmærker for at kunne betale dig. Mm. Det er jo det er store penge. Det er rigtig store penge. Ja. Og det er alt dit tøj, der har det skrift. Ja. Det er alt mit tøj. Og så hvis du ser shortsene, så bliver det jo så Aalborg Aquavit og Gammel Dansk. Gud. Så det er alt med alkohol i fra Danmark, ikke? Ja. Ja, det er jo fordi, at Meyer og Yatzy, det er jo meget bodega-stemning. Ja. Nå, det er sådan, så stemningen er præcis rigtig, ikke? Ja. Du har også, for jeg ved, det er jo discipliner, hvor der ikke er nogen dopingregler, ikke? Man skal jo som regel har indtaget en vis mængde alkohol. Det er jo ikke sådan en regel, men det er opfordret, at man simpelthen biller en aquavit, inden man spiller en. Er der en... hvis du skal afsløre nogle af hemmelighederne, hvad er promillen, når du sådan skal ind og vælge medaljer? 1,2. Nå, det er faktisk ikke så meget. Nej. Men det er jo også det, der bliver sværere og sværere. Det er derfor, at... derfor jeg hiver en mental coaching er jo, at det er en sportsgren, hvor at man bliver simpelthen dårligere og dårligere, fordi det bliver sværere og sværere at opbygge en promille for tolerancen. Aha, ja.
Så. Er der noget i, det også bliver sværere og sværere at fokusere, jo højere promillen er? Det er vel det, der er en del af sporten også, ikke? Jamen, det er jo, altså, der er jo nogle ekstra point og sådan noget. Hvis du vinder, mens din promille er højere end modstanderen, så får du ekstra point. Og så er det svært matematik lige pludselig, ja, det er ja. Der er en vi har også en matematiklærer på holdet, og det er så sjagt også at have matematiklærer. Jo, jeg er også ganske god inden for, for det matematiske. Og der det skal man jo næsten være for at kunne spille... Ja, kuglestød og, og petanke, det skal man, fordi du skal kunne bedømme længder, og i forhold til Torsten, så har vi, der har vi arbejdet meget med Petit Meier. Hvis du får en Petit Meier... Lille Meier. Der var Lille Meier. Ja, ja, ja. Lille Meier. Men der skal du faktisk ikke rette ham. Var, han lærte mig at bruge det udtryk for at komme ind i modstand. Ah, okay. Det var, faktisk, det var for lytteren, hvis de ikke forstod, hvad der blev sagt. Nej, men det han gør, det er, at han snyder han snyder modstanderen ved først at snyde sig selv. Så han ser et terningslag, og han ser... Det kunne for eksempel være... Det kunne være en 4 og en 5'er. Ja. Det er et rimelig dårligt slag inden for Meier. Han ser det, så snyder han sig selv til ikke at kunne tallene, og ser i stedet for en 88'er. Og så sidder han... Et af de sværeste tal. Det er et af de sværeste slag at slå med terninger. Med terninger. Ja. Og så og det, den frygt, som han indgyder hos modstanderen, den er helt... altså, der er flere modstandere, som automatisk vender deres underlægning og er i Viborg er ren frygt. Men må jeg høre engang, den frygt, du indgiver i modstanderne, ja. Hvad er det, du gør? For jeg har jo set nævning, de hvide i ansigtet er en form for skræk, ikke? Hvad er det, du gør over for dine modstandere? Jamen, når jeg så har sagt det her tal, så mens de skal til at løfte... Lige inden de løfter deres raflebær. Ja, fordi de prøver at fange mig i snyd, ja. Så kigger jeg på dem og siger, er du sikker på, at det er en god idé? God. Og det med det blik, du har lige nu? Ja. Ja, nu lytter du ikke se det blik, men det er et stålsæt og meget iskoldt blik. Så har vi arbejdet i kombination med blikket, at Torsten også sidder med et våben samtidigt. Ja, og det er en hellebardet dæk, altså. Ja, det er det. Det er jo godt og vel 2 meter langt slag- og stikvåben, ja. Som du så har med inde. Ja. Jamen, det kan jeg godt forstå må være vanvittigt effektivt. Mm. Men, og reglen siger jo, at man ikke må bruge det. Jamen, det er også kun til at tro, ikke? Mm. Ja, du er ikke engang en trussel, det er bare, at du har det. Jeg har det. Ja, implicit en trussel, ikke? Jeg har aldrig nogensinde troet nogen. Nej, nej. Føler du dig troet, Brian? Ja, det gør jeg faktisk, men det er jo ligegyldigt, fordi der er ikke nogen regler hernede. Nej. Det er jo ikke olympisk hernede i kælderen på Comedy Zoo. Så jeg kan godt stikke det hen på dig. Nej, jeg vil gerne undgå det faktisk. Okay. Men du kunne godt tro mig teknisk set. Jeg ved ikke, om det er ulovligt. Det tror jeg måske nok, det er. Men Jacques, de her sådan, så tricks og finter, som du har lært Torsten, ja. Hvor har du dem fra? Jamen, det er sådan set noget, jeg har samlet op igennem et langt liv. På petanque. Hvor langt et liv er det der? Jamen, jeg er 47 år. 47 gammel. Stadig professionel. Ja, ja. Og jeg har, det vil sige, jeg har spillet i 43 år, har jeg spillet professionel petanque. Og, det er lang tid. Det er rigtig lang tid. Og du finder ud af, når du står på en petanquebane, at det er et mentalt spil. Det, og så er vi tilbage igen på din spidskompetence, det er ikke det mentale. Det er det mentale, ja. Og så præcisionsarbejdet med vigtigt, mit underhåndskast. Det er også vigtigt, hvor tæt på bolden kan komme. Og at jeg slipper den. Ja. Men det mentale er overvejende en del af petanque. Og nogle af de mentale tricks, og det kan være, at der er nogen... Jeg har for eksempel en modstander mod mig, og... Jeg skal kaste min kugle, og han tænker, okay, nu skal jeg gøre mig klar til at se hans kast. Så i stedet for en petankkugle, så kaster jeg en til gris. Hold da kæft. Mm. Ja, det kan vi godt hylde dem ud af det, tænker jeg. Det kan hylde dem fuldstændig ud af det. Ja, ja, ja. Og det er lovligt også. Jeg kan godt huske den kamp. Wow. Det var jeg første gang, jeg gjorde det i Gelsenkirchen i 97. Ja. Ja. Og det var jo vinter-OL. Det var vinter-OL i Gelsenkirchen, ja. Og det vil sige, vi spiller på is. Og det vil sige, at grisen glider rigtig langt. Og der skal man være forsigtig med sin kast, og det er jo der din spidskompetence. Ja, ja, ja. Jeg er meget forsigtig og kaster gris nummer 2. Men det, der sker, og det har jeg ikke forudset, det er, at den rammer den første gris, som glider videre og finder en gletscher. Ja.
Ja, det er jo en af risikoerne. Det er en risiko, ikke? Og ja, så den grisen glider 200 kilometer. En af de større gletsjer. Det er en af de større gletsjer, og det sætter jo det her spil, der ender vi med. Det er ikke bare præcision, Lupetang. Mm-hmm. Det er også muskelkraft. Det er også en verdensrekord, ikke? Det er jo nemlig også kuglestød lige pludselig. Ja. Ja. Og der kommer vi, og det er der, at vi opdager, at jeg også er en glimrende kuglestøder. For ja, det er, og Torsten, han er den eneste danske tilskuer, som bakker mig op her. De andre danske tilskuere, de bakker dig ikke op. Der er mange, der ikke har accepteret, at man har en fransk mand. Ja. Og det er det, der er problemet, faktisk. Okay. Det er et kæmpe stort problem. Ja. De råber ostefinger efter mig. Men har det ikke også noget at gøre med, fordi jeg har selv læst lidt op på det her. Det har noget at gøre med, at du er jo de franske farver. Du har franske landsholds bluse på, og du råber vive la France, når du får point. Jeg ankommer typisk i de franske farver, med den franske nationalmelodi. Og et flyt og en baguette, ikke? Naturligvis har jeg flyt med. Baguette. Og baguette, ja. Baguette med også. Og, et flyt og en baguette. Jeg er franskmand, helt ind til benet. Ja. Og så jeg har flyt og baguette og en enkelt flaske fra Bordeaux-området. Så det kan godt være det, der har provokeret det danske publikum. Men ikke Torsten. Nej. Og det er der, hvor jeg... han ser mig vinde her i Gelsenkirchen. Jeg ender med at kaste en kugle. Jeg tror, vi nåede op på 40 kilometer. Det er, altså det er meget voldsomt. Langt. Og men det var ned ad en bjergside også, ikke? Ja, den glider. Det var ned ad en bjergside, og der var medvind. Ja. Og Torsten, han ser det og tænker, ham vil jeg gerne bruge som mental coach. Og der var det første, da jeg ser hans flotte spil jeg tror, det var først, var det snyd, tænkeboks, jeg så der i først? Det var snyd. Ja, det var snyd. Ja. Aha. Hvor han er ved at vinde, ja, og han smider sejren. Mhm. For ikke at få et guldmedalje, ikke? For ikke at komme op på øverste step. Mm, ja. Så det, vi arbejdede med de første to år, det var at sige, kan vi vinde bronze med dig? For så er det et lille... Det er ikke så højt. Ah, på den måde, ikke? Ja. Så kan du arbejde deropad, indtil du tør at stå på den øverste. Ja. Indtil han turde stå på den øverste. Ja, ja, ja. Ja. Jamen, det synes jeg, det er meget... det er sgu meget inspirerende, synes jeg, at man sådan kan kæmpe imod ens egen frygt på den måde, det må jeg sige. Men jeg lige for at forklare for vores lyttere, som måske ikke er så meget inde i betang. Ja. Det er ikke en rigtig gris, vi snakker om. Nej, det er grisen. Det er et lille udtryk, man har for den lille kugle, som der først bliver kastet ud, og så kaster du de store kugler ud bagefter. Ja. Jeg kan huske en gang, det er en sjov oplevelse, hvor Torsten også var der, hvor vi er til et betangstævne i Esbjerg, og så er der nogen, der siger, der kommer grisen, og så kaster alle betangspillere selvfølgelig deres kugler. Med det samme? Det skal man gøre. Og nogen siger, kaste gris. Så er du nødt til at kaste din kugle. Automatisk, ja. Og så er det simpelthen grisen, altså den, der kører fra Helsingør. Så det er tog, der kommer, det tog, der kommer, ikke? Ja. Okay. Ja, altså det, og det griner vi meget af, mig og Torsten. Ja, det kan jeg da forestille mig. Og stadigvæk, nu kan jeg også se det stadigvæk, ja. Jamen, det er fordi en gris er jo oprindeligt en lille en, men det her, der var altså... Ja, og det andet er en kugle, og det er et tog, der er jo et stort forskel. Ja, det er et kæmpe stort forskel på sådan en... Ja, ja, det kan jeg også se noget humor i det, vil jeg sige. Jeg kigger jo også på Jacques og siger, hvis nu bare alle grise var så store, så var det et nemmere spil. Men svær kast. Men svær kast. Det ville være svær kast. Men... Altså, kasten ville være svær. Så man kan ikke kaste med et tog. Jeg kan bare lige få på det på rene. Man kan ikke kaste med et tog. Det er det. Altså, det vil være svær, ikke? Ej, du forstår mange ting, Brian, men humor, det er ikke din stærke side. Nej, du er ikke den første, der siger det, faktisk. Men lad mig høre, Torsten, når du så har arbejdet dig op mod at kunne vinde en guldmedalje den dag i dag, har vundet over din frygt. Ja. Det er jo noget af, det er jo måske den største sejr. Det er Jacques altid inde at sige, vi kan gøre det her til en utrolig sådan flot fortælling, ja, at du vinder guld ved at stå imod din første, ja, største frygt. Fordi det er en flot fortælling, ikke? Ja, det er det jo. Ja. Altså, de er jo ved at lave en film. Hvem er det? Dem, der lavede sommeren 92.
Gud, så det er en idrætsfilm simpelthen, ja. Om det her, om din kamp med frygten for højder, ja. Og hvordan du sejrer. Ja, lige præcis. Men må jeg høre, den her frygt for højder, den kommer vel fra noget i din fortid? Jamen, den kommer faktisk, den kommer netop fra, at jeg var meget med til OL, selv inden jeg var atlet. Hvor meget var du med til OL? Hvert år. Jeg var, hvert år? Jamen, ja, det er fordi... På trods af, at det er hver fjerde år? Jamen, ja, altså hvert år, det var. Aha, okay, på den måde. Ja. Og det grund, jeg var ham, der havde, du ved, den der startpistol. Du var ham, der havde den? Nej, men du ved, den der startpistol. Ja. Jeg kender godt. Jeg havde den rolle, at jeg skulle skyde en, så ham, der havde startpistolen, vidste, han skulle skyde. Nå, det var startskud til startskud. Ja. Altså et præ-startskud. Ja, det havde man dengang. Det havde man dengang. Gud, bare for at få det så præcis som overhovedet muligt. Ja. Og problemet er, det må ikke være for tæt på, fordi så tror løberne, de skal løbe, så det skal være den helt perfekte mængde. Sådan, det skal være så langt væk, at løberne lige pludselig ikke kan høre det, ja. Men han skulle kunne høre et svagt knald, ja. Langt væk. Ja. Det må kræve præcision. Og der var et år, hvor at der blev jeg simpelthen sendt højt op. Og det er til vinter-OL, det her. Så, hvor højt op, hvad snakker vi? Ja, vi snakker minimum 150 meter op. Altså en luftballon, eller? Nej, jeg står op sådan, det er nærmest sådan, jeg kommer længere og længere op af den her bakke. Okay. I snebakke, ja. Du ved. På bjerget. Ja. Og så da jeg skyder, de starter simpelthen en lavine. Og så falder jeg jo hele vejen ned. Og du bliver næsten dræbt i lavinen? Jeg bliver simpelthen næsten dræbt. Er det den lavine, der udsletter en hel landsby, men du overlever heldigvis? Det er heldigvis den lavine, der ikke får mig. Ja. Men så kan jeg også se, så har man sgu noget frygt for højder, ikke? Ja. Ville det være mere naturligt, hvis du havde fået en frygt for høj knald, for eksempel? Eller laviner? Det kan jeg ikke se, hvad dem sagde, man gør. Der er mange landsbyer i området, der fik en frygt for startskud efter det der. Men det var vel også det, at man lavede reglen om, tænker jeg. Det er nemlig. For det var for farligt, tror jeg. Startskud. Ja. Og mange snakkede om, at der er jo ikke nogen grund til et ekstra startskud. Jamen var der ikke det? Det synes jeg jo. Ja. Men jeg kan også se, hvorfor det er for farligt. Det kan jeg faktisk godt se. Det er, men det er også i forbindelse med den post, jeg simpelthen bliver opdaget. Det er efter, jeg har været med vores 100 meter løber, som jo så kender mig, fordi jeg er startskud til startskud. Ja. Og så er vi på et bodega, og så er det... Du er lille dreng på det tidspunkt, ikke? Jeg er 8 år. Ja. Og så er vi på bodega. Hvor er det foregående? Det foregik i... det er mange år siden, Brian. Det foregik. Det var et vinter-OL i Norge, ganske enkelt. Det var et af de der norske vinter-OL, ikke? Et af de der norske vinter-OL. Den der landsby Norge, der blev udslettet, vi alle sammen kan huske. Ja. Men så er vi på bodega bagefter, og jeg spiller både snyd... En bodega? Bodega. Ja. Jeg staler ikke det lortesprog. Vi det kunne jeg beviseligt heller ikke, kan jeg så sige. Så er vi på en... Vil du gerne lade mig tale færdig? Ja, tak. Så er vi på en bodega bagefter, hvor jeg simpelthen dominerer dem i både Meyer, Yatzy og snyd. Så de spiller også de spil? Ja, vi spiller det bare for hygge her. Ja. Og der er der simpelthen, at det er simpelthen to eller halvandet år efter, at jeg er med første gang. Okay, og der banker du helt 100 meter delegationen i terningsspil? Ja, lige præcis. Det må have været imponerende for dem, ikke? De var helt chokerede. Ja. Men du har jo også nogle forældre, der skal give lov til, at du... Fordi jeg forstår, at du træner meget, ikke? Hvordan har det clashet med din uddannelse at gå i skole, den slags, og træne så meget, som du gør? Det droppede vi. Ja. Når du har sådan... Som 8 år gammel, ikke? Det er først efter, da omkring det første OL, så jeg er 9,5. Så 9,5, så du har været gået i anden klasse? Nej, det gjorde første jeg klasse. Ikke. Nå, men der stoppede din skolegang simpelthen. Vi stopper den. Ja. Gør det svært for dig, at... altså, jeg er klar over, at du skal fokusere meget på sport, men gør det svært for dig at fungere i samfundet? Nej, overhovedet ikke. Nej. Jeg kan det hele. Altså, kan du læse og skrive? Sagtens. Ja, og tælle og den slags? Tælle. Ja. Op mod 12, faktisk. Ja, mod 12. Ikke helt op til 12. Nej. Vi har gået langsomt, fordi at for Torsten, der har tallene også en højdeværdi. Og en højdeværdi? Ja, så han bliver højdeskræk, hvis han tæller for højt. Ja. Så og det gælder både med volumen, men også hvis tallet er for højt. Det er også, hvis tallet er for højt, så bliver Torsten, han bliver svimmel. Og må holde fast i noget. Ja. Så du er nødt til at holde fast i det, du skal tælle? Ja. Højere end 12? Ja. Så det er derfor, vi har med tænkeboks, der har vi også skulle arbejde sig op i ikke for mange terninger. Mhm, ja. Fordi hvis der er en, der siger 38, jeg tror, der er 38-4, kan jeg se Torsten løbe meget, meget hurtigt væk. Eller holde meget hårdt fast i noget, ikke? Ja, men... Du for eksempel bare ved at høre tallene, er du nødt til at holde fast i håndtaget her? Ja, det var lige undskyld, Torsten. Ja. Det er fordi, vi har... Du er noget svind og svimmel nu, kan jeg sige, ikke? Nu siger jeg 3-8 i stedet for næste gang. Nej, ja. Ja, okay, ja. Ja.
Men det er også, vi spiller også, det vi så fandt ud af i forbindelse med det, og det var faktisk Jacques' idé, det var, at når jeg spiller snyd, så for ligesom også at intimidere dem, og for ikke at tænde min egen frygt, så starter jeg på en terning. Men det er igen det der intimidation, intimidation. Ja. Det er meget vigtigt. Flis. Ja. Men ja. Det er, meget af dit spil er jo at intimidere. Mm. Intimidation. Det er meget at meditere. Ja. Imitations. Imitation ja, og meditere. Ja. Og intimidere. Det er lidt det. Ja. Det er de tre ting. Det er sådan tre enigheder af ting, som dit spil er baseret på, ikke? Jo. Han inviterer typisk modstanderen til venstre. Mm-hmm. Laver en imitation af vedkommende. Ja. Og det gør, at modstanderen til venstre, som får budet, han tror, han selv lige har givet et bud. Mm. Det er forvirrende. Ja. Det er forvirrende, mm-hmm. og så gentager han budet, og dermed så er han diskvalificeret. Han har sagt noget forkert. Ja, han har sagt noget forkert og er diskvalificeret. Men det er jo igen det her the mental game, som så er så stærkt, som det er. Det, og det er, jeg er imponeret over, hvordan Torsten sidder i saksen. Han har forvaltet sit mentale tænk sig at komme som en lille dreng på 8 år, der starter en dødsensfarlig, dødbringende lavine, som tusinder af mennesker mister livet. Tusinder, der er på flere hundredtusind i den landsby. Ja, og alle de største norske landsbyer. Det er det største på det tidspunkt, ja. Den starter han. Ja. Og så i dag, være hvor han er, som men er det ikke din fortjeneste, Jacques? Er det ikke din fortjeneste, Jacques? Det er jo dig, der har stået for det mentale træning. Jamen, nu prøver du at fremstille mig som en arrogant og selvhøjtidelig fransk mand. Det var præcis det, jeg gjorde. Ja, men jeg så noget kan jeg se komme fra lang afstand, Brian. Det var det, du lagde op til. Mm. Men nej, jeg synes faktisk, Torsten, det jeg mest har gjort jo, det er jo, at jeg har sagt til Torsten, du kan godt, Torsten, du kan godt gå et step højere op, og du kan godt komme op på guldskamlen. For Torsten, han har haft evnerne hele tiden, det så jeg fra den dag, at jeg vandt på den gletsjer der. Hvor Torsten i øvrigt stod på et ret højt bjerg og hæppede på mig. Nej. Oven i købet. Ja, det gjorde det. Var jo op på et bjerg med ja. Men det havde han ikke lagt mærke til, fordi det var en meget svag stigning. Nå. Og det sådan kan du også. Og derfor så gjorde vi det. Men ikke engang op der, man er højt op af. Nej, og jeg fik jo indført vel OL allerede fra, jeg mener, det var Atlanta i 96. Ja. Vinter-OL i Atlanta, 96. Ja. Ja, det blev lidt overskygget af sommer-OL i Atlanta 96. Og det er jo irriterende, men der fik vi lavet en meget, meget en graduel guldskammel. Nå, ligesom en form for rampe. En rampe, ja, det blev det senere kendt som. Ja. Det fandtes ikke på det tidspunkt, men det var en. Ja, som gik sådan op, som det vi kender som rampen i dag. Ja, vi havde jo ikke ramper før 96. Vi havde ikke ramper før 96, og det var svært for mig at beskrive, hvad de skulle gøre med guldskamlen. Ja. Men det fik jeg gjort, og på den måde så fik vi lokket Torsten op som vinder. Og det er jo der, du så er den dag i dag som medaljevinder. Ja. Og tillykke med det, Torsten. Mange tak. Men din mentale lærermester her, Jacques. Vi har jo ikke hørt, hvordan det er gået ham i betang eller i kuglekast. Nej, det har været op og ned. Lad mig sige det på den måde, og mest ned de sidste mange år. Ja. Det har jeg kommer ud for en ulykke, eller ikke mig personligt, men jeg er indblandet i en ulykke, som andre kommer ud for. Ja. Hvor jeg du er skyld i en ulykke, ikke? Jeg er skyldig i en ulykke. Ja. Det var den måde, jeg prøvede at sige fra starten. Det er det, der stod i avisen. Ja. Det var det. Ja, lige præcis. Ja. Det var det, de skrev i rapporten. Og, franskmand skyldig i ulykke, ikke? Ja. Ja, arrogant skiderik er en franskmand skyldig i ulykke. Det var det, der stod, ikke? Det var spisesedlen. Det var spisesedlen, ja. Ja. Det var Zetland, ja. Ja, det var Zetlands spisesedlen. Det var en lydbid, de havde kørende. De er jo ikke fysisk Zetland, så det var noget, som man havde. Men jeg tror, vi har tid til præcis her lige på falderæbet at høre, hvad det er for en historie. Ja, men det er petang. Det er europamesterskaberne i petang for 10 år siden. Og det er de mesterskaber, man holder i Europa, ikke?
De bliver holdt i Saudi-Arabien, for de har købt mesterskabet, og vi fandt det naturligt, fordi der er meget sand. Ja. Vi skulle egentlig bare... Man behøver ikke engang en bane. Man behøver ikke en bane, du skal bare tegne op. Du kan gasse ud af vinduet på bilen, så er du i gang, ikke? Det var sådan, den turnering startede. Og så... så står jeg og skal til at kaste min tredje kugle. Ja. Jeg har lagt en fin garde oppe ved grisen. Det er en bold, der bevogter grisen, ikke? Det er en bold, der bevogter... Som ikke er en rigtig gris, men en endnu mindre bold. En endnu mindre lille kugle. Ja. En lille kugle er det. Forestil jer et modeltog, som Helsingørbanen for eksempel. Det er lille. Det er petit. Ja, det er meget mindre end det rigtige tog, ikke? Det er meget mindre end det rigtige tog. Så det er grisen, den ligger der. Ja. Og der kaster jeg min tredje kugle, men får et flashback. Det her ulykken sker, ikke? Det her ulykken sker, og jeg støder kuglen for første gang i 20 år. Mm-hmm. Jeg har kastet underhånd, men lige pludselig så begynder jeg at snurre rundt. Ja. Og det, der sker, det er, og det er jeg ked af, men jeg glemmer... Ja, det kan jeg forstå. Jeg har angret dette. Ja, de lokale er også ked af det, ikke? Også regionalt er man ked af det her. Nationalt. Jeg glemmer at slippe kuglen og ryger ind i en form for centrifugalkraft. En cyklon er det blevet beskrevet som. En cyklon, og jeg får et flashback til min tid som kogevasker, hvor jeg sad og så centrifugalkraften i kogevasken køre rundt, og de kan ikke stoppe mig. Hold da kæft. Og jeg trækker et spor helt nitte fra, jamen altså igennem jætter. Et destruktivt spor. Et destruktivt spor. Ja. En form for dust wind, en skypumpe, støvpumpe. Ja. Det starter en støvstorm, som lægger hele Preussen under sand. Ja, ja, det er jo en af de større katastrofer, de har haft i forbindelse med betange i Saudi-Arabien i mange år. Ikke? I mange, mange år. Ja. Fordi det gjorde, at hele maskinindustrien i Preussen, sandet, det rammer ned. Ja, ja, ja. Ja. Det er jo ikke kun i Saudi-Arabien, det er et problem, det her. Jo. Det var især i Preussen, og de har mange maskinfabrikker i Preussen. Og ja, det havde de i hvert fald, ikke? Det havde det. De bliver ødelagt. Ja, du ødelægger en hel industri også. Jeg ødelægger et helt bruttonationalt produkt. Ja. Det var, at der er så ikke plads til at skrive på spisestedet, så i stedet så skrev de afgant skiderikker, en fransk mand har lavet ulykker igen. Skyld ikke, er det du? Ja, så må du købe avisen for at læse, hvad... Ja, det er jo sat. Det er sådan, det foregår. Og jeg vil gerne sige tak til jer begge to for at komme her og gøre mig klogere på idræt og på en spændende OL. Det er en gammel tradition, jo. Ja, oui, oui. Og held og lykke igen med... Med fremtiden inden for den her sport. Kan, ja. Kan I have det i en olympisk pose? Merci beaucoup. Nice. That is all. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.